og velkommen til en ny video her på min YouTube kanal. I dag skal jeg unboxe noget, som jeg har glædet mig til at unboxe i flere måneder. Eller jeg har glædet mig til at få det her produkt i flere måneder. Jeg tror faktisk jeg har glædet mig til at få det her produkt lige siden jeg fik mit kamera til Sony A6000. Det er i hvert fald rigtig lang tid, jeg har glædet mig til at købe det. Og det jeg har glædet mig til at købe, det er sådan et objektiv her til min Sony A6000. Sådan et Sony 50mm f1.8 i blinden OSS. Og det der 1.8 det står for, det er at man får sådan en rigtig lækker sløret baggrund bag en og sådan noget, og når man holder ned og foran, så bliver det her sløret baggrund, så man kun fokuserer på det. Og det der OSS det står for, det er at der er indbygget stabilisator i det her objektiv, og så sammen med mit kamera, det bliver bare rigtig fedt. Og så det der det er det mount, som mit kamera det skal bruge, altså det hedder E-mount. Det mount mit kamera det skal bruge, det hedder E-mount. Men lad os åbne her. Der er sådan en lille flap her, den flipper du bare lige ud, og bare ligesom der jeg var nede og så hente noget i Photocare og købte det kostede 1999 kroner noget i Photocare. Så i onsdags, da vi var dernede for at købe det, sådan, der havde de det jo ikke i butikken. Der har de, men de har tingene på nettet. Og så fik jeg dem i Photocare til at bestille det hjem til butikken, altså Photocare, og så fik jeg en mail om her i torsdags, altså i går, eller jeg fik en besked fra Photocare i går, at objektivet det var ankommet. Så der har vi været nede at hente her i dag ved tidslen, så jeg kunne komme hjem og lave den her video herinde. Og så, ja, så brugte jeg lige 1999 kroner i dag nede i Photocare. Men lad os åbne her. Der er jo bare lige den her flap, man sætter i, og så man tager ud, og så åbner man. Og så er der lige nogle flapper her. Hvordan kan man? Og så der, og så er der nogle brugsanvisninger, og så er objektivet der. Lad os lige starte med det kedelige. Brugsanvisninger, jeg forstår ikke helt. Det er jo bare der, man ser, det er jo bare på kamera, og så på et virksomhed. Hvad skal man bruge brugsanvisninger til? Er det for at man ved, hvad man sætter det på, eller hvad? Men dem smider vi her, dem skal vi ikke bruge. Og nu kommer vi til det spændende øjeblik. Det var æsken, den er tom. Den sætter vi også lige herover. Og så er objektivet her. Lækkert. Sådan der. Og så følger det smider derover. Og det her, det er sådan en, der følger med, som man sætter på objektivet. Og det er sådan en, der gør sådan, når man filmer ud i solen, så kommer der ikke lys ind i objektivet, som det kommer til at se forfærdeligt ud og sådan. Og så det er jo bare lidt sådan, og den hiver vi lige ud her, og så det smider vi lige ned i kassen her. Og så er den her, men det er ikke det spændende. Det her, det er det spændende. Det er objektivet. Det er 50mm 1.8 i blinden E-mount. Og så sætter man den her på her. Så ser det sådan her ud. Lækkert. Og så hvis vi lige tager den af, så kan man se her. Tager den af her. Så er det her linsen, man filmer ud af. Og så her bagpå, det er den man tager af, når man skal sætte den på sit Sony A6000 kamera. Så ja, det vil jeg lige gøre nu. Sætte det her objektiv på mit Sony A6000 kamera, og så vender jeg tilbage, når jeg har sat det på. Så har jeg fået sat det her f1.8 objektiv på mit kamera, og jeg glemte lige at sige noget, da jeg pakkede kameraet op. Der er sådan noget i det her objektiv, de der f1.8 objektiv, hvor det er godt, hvor der objektiverne de er rigtig gode, der hvor der er modlys, eller hvor der er svagt lys,
så skulle objektivet være rigtig godt, fordi det lukker så meget lys ind med det der altså f1,8 i blinden. Så det skulle være rigtig godt. Og det der OSS, det betyder jo, at der er billedstabilisering i objektivet. Og der fulgte jo den her klappe med til objektivet, som man skal bruge, når man er ude for at filme, for at man ikke får alt for meget lys ind eller sådan noget. Og så det her det er standardobjektiv til det her kamera, det er 16-50 mm objektiv. Det er det, jeg har brugt i alle mine andre videoer og vlogs. Og så har jeg jo også lavet sådan en playlist med unboxings. Den linker jeg lige her i kortet et eller andet sted. Så ja, så jeg håber, at I kan lide den her nye kvalitet med den der lækker sløret baggrund og alt muligt. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her unboxing af mit nye objektiv, så må du gerne like den og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Hej hej!